Skal du stikke den ind? Så er den ordentlig stiv, når den får det der på. Hvad er det for en lille en? Er det stor? Ja, det kan jeg ikke. Nej, det var ikke stor. Den eneste er, ej hold kæft, mand. Hvorfor fik Jesper det der? Ja, ikke godt. Og han er væk, Martin. Det er fandme, det siger lige alt om dig, det der. Ja. Har du flere af de små der, for dem vil han gerne have nogle af? Det var glat, der var. Ja, det var det. Jeg har set den der. Ja, ja, ja.
23. Jeg har sat den sådan, at jeg havde lavet 120 frames.